Hej hej, og velkommen til. Så er det den fjerde video, og vi er i gang med uge nummer 3 her i vores knit-along. Og i den her uge her, der kommer dem, der skal strikke leggings i stedet for strømpebukser, der kommer de også til ligesom at deltage og strikke med, for det ved jeg nemlig, der er nogle stykker, der skal. Vi starter ikke rigtig inden klokken den er halv, og der er lige et par minutter til, og det jeg lige gør imens, det er for eksempel lige at tjekke, om jeg er online herovre. Eller om jeg er live her på Facebook. Jeg kan se, der er i hvert fald nogen, der tjekker ind. Så nu skal jeg bare se, om jeg kan se den herovre. Yes. Giv lige sådan en tommel op, hvis lyden den er okay. Sådan der. Jeg kan i hvert fald se mig selv. Godt. Velkommen til Lene og Ellis. Elise, tror jeg, der stod. Det går stærkt nu. Jep, jep. Dejligt at se, at der så hurtigt popper så mange med her. Det er rigtig, rigtig dejligt. Hej Henriette, velkommen til. Og Mette, velkommen til. Ja, nu er det jo aften, så nu bliver det til en kop te i stedet for kaffe. Hej Kate, velkommen til. Jeg kan se, at lyden den går igennem. Det er rigtig godt. Nå. Det er jo super, super spændende her den fjerde uge, og jeg har gjort mig selv sådan lidt forårsagtig. Ej, det var faktisk bare fordi, at der er lidt varmt i dag. Det er det der med, når man glemmer at skrue ned for radiatoren, når det bliver varmere udenfor. I dag der er det jo plusgrader, og i går var det minusgrader, så ja, så sad jeg lige pludselig og kogte lidt. Så ja, det er ikke eget design det her, det er sådan en 80'er opskrift. Som jeg er helt vild med, som jeg har fået af min veninde, Sanne Bjerggaard. Så, den elsker jeg. Godt. Der er rigtig, rigtig mange med i dag. Det er dejligt at se, eller det tigger i hvert fald lige så stille og roligt ind. Hej Jette, velkommen til. Sådan der. Så blev klokken halv, så er vi klar til at gå i gang. Og jeg gør det med den her video, som jeg også har gjort med de andre, det er, at jeg lægger den op på YouTube. Hej Jette. Fordi så har I den ligesom for evigt efterfølgende. Men modsat de andre dage, så bliver det ikke i morgen, jeg gør det, for i morgen der har jeg et møde inde i København, så der bliver det nok ikke lige der, jeg når det. Så, men den kommer så bare torsdag i stedet for, for jeg gør det ikke lige her bagefter. Der går jeg ind og ser Vikings. Hej Susanne, velkommen til. Vi er jo nået til, at vi skal til at op ad benet på vores sok. Og jeg fik travlet op og strikket min hæl om, sådan så at fødderne passer. For ellers så blev det alligevel sådan en rimelig stor fod. Hej Mia, måske i størrelse 5 år eller sådan noget der. Det gik ikke lige, når man havde strikket så meget for langt. Mit øjemål, det er nok ikke lige, hvad jeg troede, det var. Husk at mål. Hej Lene. Og så er det også i dag, at I kan springe med, hvis I strikker leggings. Og jeg vil vise, hvordan at jeg vil starte et par leggings, for jeg havde faktisk lige fået... Prøv at se her. Garnprøve for Filgulana i deres Merci. Den er kommet i en masse nye farver. Hej Lene og hej Connie. Så derfor så tænkte jeg lige, jeg strikker da også bare lige et par leggings. Jeg er ikke sikker på, at jeg når at følge trop her, men jeg kan i hvert fald slå op, og så får vi at se. Så yes, det er det, der skal ske i dag, og jeg har simpelthen strikket min leggings frem til... hvor jeg ligesom vil vise, hvad jeg gør for at få sådan en pæn picotkant. Og det er der måske nogen, der kender i forvejen, og andre kender det måske ikke. Men det vil jeg i hvert fald lige vise lidt af. Og så vil jeg vise et smart tip her på benet til, hvordan man ligesom kan holde styr på sine udtagninger. Så det er, hvad det kommer til at handle om i aften. Nu skal vi til at vende og alt det der. I kender jo snart, hvordan det er. Sådan der. Ups. Skal jeg lige passe på, at jeg ikke kommer til at slukke den. Det er sket før, skal jeg hilse at sige. Sådan der, at jeg er kommet til at trykke på sluk, i stedet for, at forvente den. Og det er jo fordi, at det er telefonen og sådan noget der. Man skal ikke trykke på for mange knapper. Skal jeg lige se. Jeps, det her det er næsten smukt. Hej Susanne, velkommen til. Jeg skal lige prøve at se, om den kan stå, uden at den ser det der ben der. Sådan der.
Så jeg beklager, jeg lige fifler lidt her. En dag, der vender jeg mig til min nye tripod. Sådan der. Jeg starter med foden her på strømpebukserne. Så hvis man strikker leggings, så kan man sagtens nu på toilettet. Jeg er der, hvor jeg har markeret i mit strikketøj, at nu er det her, jeg er stoppet med min hæl. Og jeg har bare sat sådan en låst, hvad hedder det, maske, man kører ind i her. Bare ind igennem det hele, fordi det er her, man skal måle fra for fremtiden. Og så står der jo her i bogen. Strik rundt i glatstrik, der tages 2 masker ud for hver, og så bla bla bla, centimeter, afhængig af hvilken størrelse man strikker. Og jeg skal jo strikke en hel centimeter, og det kunne jeg måske godt have gjort, inden vi lukkede på her. Det er hurtigt gjort. Så jeg fortsætter bare rundt her, og jeg strikker måske ikke helt en centimeter. Jeg snyder og laver min første udtagning hernede, og så strikker jeg baglæns ligesom sidst. Men jeg strikker lige en omgang, så jeg har noget at tage ud i. Det kommer til at være en føljeton for mig, det her kan jeg mærke, at jeg skal strikke baglæns, hver gang jeg har været live. Hvordan er det? Kan I se mine hænder fra teksten? Jeg, der ser med på telefon. Jeg, der ser med på computer, har ikke noget problem med det. Og er der nogen, der ser med fra storskærm i dag? Det var der jo sidst. Jeg kunne se, at jeg så pæn ud på tv. Ja. Siger jeg bare sådan lige og slynger ud. Yep. Sådan der. Nu er jeg snart strikket en omgang. Og jeg gør det, at jeg tager ud på indersiden af mit ben. Og det beslutter man jo bare lige, hvornår at det er indersiden og ydersiden af benet på den første sok her. Og så på den næste sok, der er det jo den, der peger ind imod, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det giver mening, når I når til sok nummer 2, eller hvis I strikker magic loop. Jeg har min omgangsstart her også, skal jeg skynde mig at sige. Og så står der jo første omgang. En ret udtagning til venstre. Sådan her. Jeps. En ret. Udtagning til venstre. Det var jo bare at hente linken hernede mellem forfra. Up. Altså, I bliver rigtig gode med til de her udtagninger til venstre og udtagninger til højre. Strik den drejet ret. Inden I er færdige med at strikke de her strømpebukser her. Og 8-tals opslag. Sådan der. Og så strikker jeg omgangen rundt. Duk. Og der har jeg jo lidt flere masker, end dem, der strikker størrelse 3 måneder. Og jeg kan se, at der faktisk er nogen, der er færdig med deres strømpebukser. Det er du jo, Mette. Strikker du så bare et par mere, eller hvad? Spørger jeg lige så kægt. Jeps, sådan. Det er godt med det. Så. Skal det også være størrelse 3 år? Så du skal strikke nogen, der ikke ligner frøer. Hvorfor? Jeg synes, de er mega fede. Jeg er simpelthen helt vild med den der grønne glimmergarn der. Jeg elsker den. Så har vi strikket omgang rundt, og så skal vi lave en udtagning til højre. Og det er jo at hente linken her bagfra. Sæt den op på pinden og strik den helt almindelig ret. Sådan der. Så, ja. Og ved du hvad? Strømpebukser. Det kan man bare heller ikke få nok af. Og størrelse 3 år, det er jo også stadigvæk hurtigt strikket i forhold til at skulle strikke den til sig selv, for eksempel. Jeg har lige fået ret mange spørgsmål, om jeg ikke laver den her i boksen. Og jo, det kunne da være meget sjovt, men det bliver ikke med mig som model. Altså, jeg vil gerne selv have dem, men jeg stiller ikke op til foto i de her. Så, og så kommer jeg til at tænke på, sådan nogle strikkede nogen, de giver sig jo ikke lige så godt som for eksempel nogen, der er købte. Og der skal godt nok meget fashionering til, altså formgivning over læg, muskler, knæ og lår og sådan noget. Og de skal jo sidde stramt, så det kunne godt være lidt farligt. Og de skal strikkes på tynde pinde, synes jeg. Ellers så bliver det ikke så pænt. Jeg strikker lige en omgang her, og så fortæller jeg
lige et par tips her i forhold til at få taget ud op af benet, og så går jeg over til at vise leggingsversionen lige om lidt. Men jeg viser altså frem til den næste udtagning her, så I kommer til at sidde og strikke med rundt her. Hvor mange strikker med i dag, og hvor mange sidder bare og ser på? Og nu er jeg jo bange for, at nu afslører jeg mig selv, jeg ser ikke håndbold. Og jeg har ikke noget tv. Altså jo, det har jeg, men jeg ser kun Netflix og HBO. Og jeg har glemt at holde øje med, hvornår de der håndboldkampe er. Og om det overhovedet er færdigt eller noget. Jeg ved, fordi jeg var på biblioteket i går, at det åbenbart går ret godt for Danmark. Så det er jeg jo glad for. Så Lene hun ser på, og Elna hun strikker med. Det er godt. Så hvis jeg lige pludselig ryger i kompilage med noget, noget håndbold, så beklager jeg virkelig, så det ikke er ond vilje. Så, men hvis man har lyst, og man er meget hardcore håndboldfan, så kan man jo lige skrive de der tider der inde i gruppen, så skal jeg prøve at holde mig fri af dem, i hvert fald i weekenderne. Jeg ved ikke, om de spiller i weekenden. Så den dag, der kommer DM i strik og VM i strik, der ser jeg med. Håndbold er færdig. Åh, det var heldig, Henriette. Tak. Puha. Men man kan jo komme ind. Ja, ej, Conny, du ser på, at du har ondt i fingeren. Og vi vandt VM. Oh, det synes jeg er fedt nok. Det var måske det, jeg har overhørt på biblioteket, men jeg ville jo ikke lytte sådan rigtigt med for alvor, når de sad der og snakkede. Lejers dagpleje har holdt, fri, så vi har været på biblioteket. Så hej fra Dybbelag. God dag. Dybbel, det er altså et dejligt sted. Så nu er jeg snart. Jeg skal jo strikke 1,7 cm, før jeg skal tage ud igen. Så derfor så sidder vi lige og hyggesnakker og strikker lidt rundt. Så hvis man har noget, man også bare gerne vil spørge mig om, så må man gerne spørge, så skal jeg nok svare så godt, jeg nu kan. Så Jette, hun siger med, du skal lige finde ud af, hvad for en farve pigernes mor, hun gerne vil have. Ja, det er jo ikke sådan. Vel, man tror, man ved det, men man skal ikke vide sig sikker. Jeg tager lige en hurtig tortil. Sådan der. Hvis man modtager mit nyhedsbrev, det er der nogen af jer, der gør, ved jeg, så har I i dag lige fået en rabatkode til min nyeste opskrift. Jeg har lige genudgivet en af de gode gamle for Wolfspire, som der bare har ligget i arkiverne. Så der er 25% rabat på den, hvis man får mit nyhedsbrev, vel og mærket. Og det er der frem til og med den 31. kl. 12, så det haster ikke med at åbne. Sådan der. Tror jeg snart, at jeg lige skal måle og se, om jeg har 1,7, fordi mit øjemål stoler jeg ikke på længere, og det er slet ikke gennem telefonen. Sådan der. Dem, der strikker legging, ser I med nu her live, er jeg lidt spændt på. Det er jo også helt okay, hvis man ikke ser med live. Materiale for sokkebootcampen, det kommer faktisk, som sådan nogle små individuelle kompendier, når jeg lige er færdig med at sætte dem op. Det er fordi, at jeg er røget ud i sådan noget med, kan jeg så genbruge de videoer, jeg har lavet, der skal lave nye videoer, jeg ved ikke, om I kender det der med, at man lige sidder og snakker lidt frem og tilbage med sig selv. Så jeg havde min udtagning hernede lige i en maske over min markør, lige der. Dyk, dyk. Så skal vi ikke sige, at det her det er 1,7 cm, og så laver jeg lige en udtagning. Så. Sådan der. Og du er klar med noget med to på en gang. Fedt. Henriette, du har strikket begge fødder. Og bup, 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 jeg skal lige ned her. Der forsvandt du. Og nu skal jeg lige forstå rigtigt, Susanne. Altså, har du strikket begge fødder, inklusive hælen? Fordi så er det bare fint at sætte på til Magic Loop 2 på en gang. Og så når vi når op til skridtet, så vil jeg til dem, der strikker Magic Loop 2 på en gang, anbefale ikke at lave 8-talsopslag. Men gør noget andet, og det skal jeg nok nå frem til. Så vi ser jo lige en ret her. Og lige så du er næsten færdig med ind, og så er det udtagning til venstre. Nu er jeg lige ved at lave en så højere. Sådan der. Drejet ret.
Så har I lagt mærke til, når jeg laver den, så gør jeg sådan noget mærkeligt noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begyndte på det. Så går jeg ind her forfra, og så rundt, og jeg ved virkelig ikke, hvorfor jeg gør det. Og Art, hun er i gang med ben nummer 2 til leggings. Sådan. Det er godt. Du startede med rib, gjorde du ikke for neden? Det synes jeg, jeg kan huske, at jeg har set. Så, ja, men bootcampen, den kommer i hvert fald. Og det er også, fordi jeg har sådan, jamen, ja, som sagt, jeg kan ikke helt beslutte mig for, hvordan og hvorledes med de der videoer der. Om jeg bare skal tage dem, som de har været i bootcamp, hvor de er lidt ligesom her, hvor jeg sidder og snakker. Og sådan nogle ting der, når jeg er live. Så, ja. Det skal jeg lige finde ud af med mig selv. For jeg jo også tager penge for dem og sådan noget, så har jeg sådan lidt, kan man så godt bare gøre det med sådan en video? Ja, det kan man jo vel godt. Altså, der er også almindelige videoer, der er filmet, ligesom de videoer, jeg plejer at lave. Sådan der. Så er jeg nået hen til omgangs ende lige om lidt, hvor jeg laver en udtagning. Og hvis man så synes, åha, jeg gider da ikke at sidde med de der målebånd hele tiden. Så vil jeg vise et lille trick nu, så du undgår det. Og samtidig med også undgår at skal tælle og have fat i alle mulige apparater, eller tælle nød og tælle slik og alt det der. Så du tænker dig med at folde vrangen op, og så strikke dem lidt længere. Det var en god idé. Det er næsten det samme, jeg gør. Så nu har jeg lavet min udtagning her. Og når jeg så lige har strikket hen over første maske her af udtagningen. Shup, shup. Sådan der. En. Sådan der, jeg strikker lige her. Så har jeg jo min udtagning, den ligger hernede. Så kan jeg lige sætte en markør her. Den sætter jeg bare lige præcis igennem min udtagning. Sådan der. Godt. Så kan jeg jo tælle her, hvor mange pinde eller omgang jeg har mellem mine udtagninger. Ej ja, Mette, du siger noget. Det kan godt være, du skal til at tage konsulenttimer fra mig, hva'? Så tæller jeg lige her. 1, 2. Hov, nu skal jeg lige ned og se, hvor jeg har min udtagning hen, for det kan ikke passe, der kun er 3 omgange mellem. Kan I se? Det er noget værre magtværk, og jeg trækker jer ud af kameraet, det beklager jeg. 1, 2, 3, 4. Så jeg har 4 omgange imellem, og det må man jo sådan lige selv tælle, hvor meget man har imellem sine udtagninger. Så nu ved jeg, at jeg bare skal strikke 4 omgange. Og så skal jeg tage ud igen. Og hver gang jeg tager ud, så kan man jo sætte sådan en markør her. Så kan man lægge op, hvor mange markører man ligesom skal have sat. Det kan også være tråde, man bare har klippet af. Og så kan man bare tælle. Så. Men 4 omgange skal jeg bruge. Det er jo meget nemt. Det var strømpebukserne og udtagningen til benet her. Så kommer jeg til mine leggings. Og de skal jo over på de her pinde her på et tidspunkt. Men jeg tænkte, det gad jeg ikke helt at gøre, før jeg havde lavet min... jeg vil nemlig lave den der picot-kant. Så det vil jeg ikke gøre, før jeg lige har lavet min omgang her. Også fordi, at lige med opslaget og sådan noget der var den lige lidt for stram til at få på den lille pind endnu. Og ja, jeg har lavet garnopkast. Kender I det, når man tager indenfra til sådan en picot-kant? Og nu er det strømpepinde, for jeg havde ikke lige andet færdigt. Så... så kan vi se, om vi kan gøre det, uden at den der, den kommer for meget vejen. Så laver jeg sådan hele tiden et omslag, 2 ret sammen, et omslag. Og et omslag, det er altså bare at slå garnet hen over pinden. Ja, god idé med leggings. Altså, jeg ved, Leia, hun er helt vildt glad for leggings. Særligt inden under flyverdragten her. 2 ret sammen. Slå om. 2 ret sammen. Jeg skal skynde mig at sige, jeg kunne ikke få strikkefastheden til at passe 100% med massiv på pin 3. Den var lige en lille smule løsere, og så tænkte jeg, at fordi jeg lever livet lidt på kanten, at det kunne jeg godt leve med til Leia. Fordi den bliver ikke meget for stor. Det drejer sig ikke engang om en hel maske. En halv maske bare. Så det er okay. Også fordi den ikke er helt lige så elastisk som Pernillaen. Så det her, det bliver min PK-kant. Og det her, det er jo sådan ret nemt. Det gør jeg bare lige omgang rundt. Og så skifter jeg over til de små pinde på næste omgang. Og så kan I lige, hvis I har lyst, så kan I se, hvordan man strikker på sådan nogle små fine nogen. Det var ellers meningen, at jeg ville have skiftet over på de andre, men der kan jeg bare mærke, at metalpind, træpind, bytte rundt,
det bliver ikke ens i strikkefastheden. Kender I det med, når man har strikket for eksempel ærmer, og så skal sætte til, og så strikke kroppen, og så kommer der sådan et hak, der hvor man skifter, fordi man har gang i lidt forskellige pinde. Der har jeg fundet ud af, at når jeg skifter mellem særligt metal og træpinde, så ændres min strikkefasthed. Det er ikke pindene, der er noget galt med, det er simpelthen min strikkefasthed. Så ændrer den sig faktisk ret meget, sådan så det i hvert fald er tydeligt, også selvom det er vasket, hvor det er, at jeg har skiftet pind. Sådan der. Nu er jeg ved at være der. Det er mig, der skubber til kameraet med min strikkepind. I kommer altid ud på en eller anden tur med min strikkepind, hvor jeg får vippet helt vildt til kameraet. I dag der bliver det jo ikke en lang video, ligesom det har været de andre dage. Og i den her uge her, der kommer der også bare kun den her ene video her, fordi det er jo sådan rimelig lige ud af landevejen. Men så tænkte jeg, for ligesom at gøre det lidt hyggeligt, så kunne jeg lave sådan en Q&A i på søndag bliver det, fordi lørdag der er jeg ude at undervise. Så på søndag der kunne jeg gå live, og der kunne jeg lave sådan en, hvis man nu stiller mig nogle forskellige typer spørgsmål, det kunne være om alt muligt. Mit strikliv, mit arbejde med design, og alt sådan noget. Altså sådan noget, der faktisk ikke har noget med opskriften at gøre, så kunne jeg godt lave sådan en kaffeslapperas. Q&A hedder det. Spørgsmål og svar. Sådan der. Så har jeg strikket omgang rundt med de her strikkepinde her. Så strikker jeg lige en omgang på de andre, fordi så jeg, der ikke kender BK-kanten, I kan få sådan en idé om, hvad det er. Øj, den var da træls at strikke sammen, den her sidste maske her. Sådan der. Så lykkes det. Åh, det er fordi, jeg stikker ind i noget. Sådan der. Og så skal jeg dem strikket over på de der pinde. Det bliver jeg glad for. Tak, Mette. Jamen, det er en god idé. Det håber jeg, I synes, det er. Det er lige nu her, hvor Trine og jeg, vi holder pause med vores podcast. Først fordi, at jeg var gravid, og nu er nogle lidt andre årsager, fordi vi er ved at prøve at finde, hvordan vi gerne vil have det. Nu, når vi ikke længere er betalt af Wolfsbeier for at lave vores podcast, hvordan vil vi så gerne have det? Det er vi lige ved at finde ud af. Så ja, så tænkte jeg så, de der hyggelige ting der, dem glemmer jeg at gøre. Alt midt på video, det bliver altid bare sådan noget, sådan gør du, og nu skal jeg vise dig, hvordan man laver den her, og lulut. Så ja, så jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt. Sådan der. Strikker jeg lige videre her rundt her, over på den næste pind. I kan godt se, med den her lille pind her, der er det faktisk ikke lige så nemt at få strikket over på pindene, som der er med sådan en god lang en. For man kan ikke rigtig bare trække maskerne igennem og køre rundt. Så den næste pind her, den er spændt på, hvordan den bliver strikket over. Den her farve, man kan ikke se det her i det her kunstige lys her, men det er sådan en svag cremegul. Og jeg kommer til at strikke dem i striber. Og det bliver sådan en lidt lys regnbue. Sådan der. Nu skal jeg se, om det kan lade sig gøre. Det er jo de her virkelig, virkelig små 23 cm korte strikkepinde fra, hedder de, IC, tror jeg. De er inden for Ulsted af. Jeg har ikke købt dem, jeg har fået dem. Sådan der. Så er vi ved at være rundt. Så tror jeg snart, I kan se, hvordan det kommer til at se ud, når man så folder den her kant her. Og det skal jeg selvfølgelig også nok nå at vise i en senere video, hvordan man for alvor får foldet op og får monteret den her kant. Det, jeg har gjort, når jeg har slået op, det er, jeg har sørget for, at min opslagssnor, den er så lang, så jeg kan få syet mit ben op. Skal jeg se, om det kan være på pinden nu. I kan godt se, det var lidt problematisk at få dem til at køre rundt på den før. Sådan der. Når man holder på de her rundpinde her, så skal man altså lige holde sådan lidt særligt. Men det har jeg en video med på min Facebook, eller nej, på min YouTube, som jeg tror, I har set. Sådan der. Og ellers så skal jeg nok linke til den her inde i gruppen. Sådan der. Nu har jeg strikket så langt. Så se, når jeg bøjer her og folder op, så kommer kanten på mine ben. De kommer ligesom til at få sådan nogle små, fine pikorer her, hedder de. Og den her kant her, den bliver foldet ind, sådan så den bliver dobbeltladet.
Tak, Lene. Jamen, Trine og jeg, vi synes også, det er så hyggeligt, så vi savner det. Så vi kommer igen, det er 100% sikkert. Spørgsmålet er bare lige helt i hvilket podcastformat og hvor det bliver. Så det skal vi lige tilbage til. Nu vender jeg lige kameraet en sidste gang her. Sådan der. Så skal jeg lige se. Så fik jeg jo gjort et eller andet her med benene. Sådan der. Godt. Det her. Nu bliver den helt skæv. Nu er jeg spændt på, om jeg er her endnu. Sådan der. Jeg linker i hvert fald videoen. Jeg kommer til at trykke på sluk. Jeg er spændt på, om jeg overhovedet fik gjort et eller andet. Det er typisk mig, jeg kommer til at gøre noget på min telefon. Jeg rykker mig lige herop, så man kan se mig. Men det her, det var, hvad jeg havde for i dag. Og så ses vi jo på søndag. Hej hej!